Noget. Jeg vil gerne byde velkommen til det her webinar omkring presteknik fra A til Z. Jeg hedder Preben Aasen, jeg er produktchef hos Veksø. Og jeg skal den næste halve times tid guide dig lidt igennem, hvordan vi ser på presteknik fra Klauke. Altså hvilke materialer vi skal arbejde med, hvilke værktøjer og hvilke forholdsregler vi skal tage os. Så jeg vil egentlig gå videre og gå i gang til præsentationen. Og den agenda, vi kommer til at skulle køre igennem, det er egentlig lidt omkring standarder. Det er lidt om Klaukes system, forbindermateriel generelt, hvilke presseteknikker vi bruger, brug af katalog som et hjælpeværktøj, hvordan laver vi den perfekte forbindelse, som jo er vigtigt, hvad for noget presseværktøj skal vi bruge til det, og hvad kan være risikoerne ved at ikke bruge det rigtige presværktøj, altså at få det modsatte, som er dårlige forbindelser. Og så vil jeg slutte op med en opsummering. Hvis vi kort kigger på det forbindelsesmateriel, vi har for Klauke, jamen så er det meste bliver brugt i lav- og mellemforsyningen. Det består af kabelsko, muffer, tyller og så specielle løsninger, som kunne være kår- og alu-løsninger. Eller mere specifikke specialprodukter. De mest anvendte materialer, vi bruger, er kår, aluminium og aluminiumslegerede. Hvis vi kigger, hvor forbindermateriel bliver brugt, så har I fleste nok en bred kendskab til, at det er i elbranchen. I togbranchen bliver der brugt rigtig meget. Forsyningsbranchen, tavlebygger, hvis man laver jording eller lynafledning. Specialløsninger, kemiindustrien, madindustrien, ovne kunne også være en ting. Kigger vi ind i en eltavle, så er vi jo ikke i tvivl om, der bliver brugt rigtig mange forbindere, og det er om det er rørkabelsko, om det er tyller eller mindre forbindere til afbrydere. Udgangspunktet for de ting, vi bruger, det er jo de normer og standarder, vi arbejder ud fra. Og hvis vi kigger på standarden, som beskriver de ledere, som vi arbejder med, så har jeg her skitseret tre forskellige standarder op, som alle er forskellige standarder, men enslydende i deres opsummering. Og der kan vi tale ud omkring fire forskellige kabelklasser, som vi arbejder med. Vi har en klasse 1, som er et massivt kabel. Vi har en klasse 2, som er et flerkåret kabel, og det kan være flerkåret med runde inderledere, eller det kan være flerkåret med kompakte inderledere, sådan så at man har en kerne på kablet, der er mindre. Så kan det være klasse 5 kabel, som er mangekåret, som vi ser komme frem mere og mere. Og til sidst så kan det være et klasse 6 kabel, som bliver brugt på galvaniseringsanlæg, kraner, svejseanlæg, altså ting, der bruger store strømme, og som stadig har brug for at være fleksible. Kigger vi på de former på lederne, så har jeg her skitseret 9 forskellige former op. En massiv rund, som er en klasse 1. En massiv 90 graders sektorformet, som er en klasse 1 også. En massiv 120 graders sektorformet, som er en klasse 1. En flerkåret rund, som er en klasse 2, som vil være et normalt installationskabel i et lidt større kvadrat. En flerkåret rund i en kompakt version, som sagt en kompakt version, kan være en version, hvor inderlederne er formet, så de fylder mindre, som I kan se, at de passer sammen, så den ydre dimension på et kabel er mindre. Så har vi en flerkåret 90 grader sektorformet klasse 2, og en flerkåret 120 grader sektorformet klasse 2, og her til sidst så har vi finkåret rundt klasse 5, og et super finkåret rundt klasse 6, som jo var det her kabel til for eksempel kraner eller svejseværk.
Hvis vi kigger på de sektorformede ledere, så siger standarden, som Klauke arbejder ud fra, at sektorformede ledere altid skal rundpresses. Og det vil sige, når vi arbejder med sektorformede kabler, det kunne være en sektorformet aluminium, så skal den rundpresses for at indføres i kabelskoen. Og når arbejder man ud for den her norm, så kan man ikke bruge sektorformet kabel i en profilkabelsko. Der kan være nogle små forholdsregler, som der siger, at hvis du bruger en sektorformet kabel klasse 2, så skal du påføre en tylle på lederen. I vores tekniske appendix inde i Klauke-kataloget, der står mere om, hvordan man skal forholde sig til det. Så en kort oversigt på de godkendelsesstandarder, som Klauke har på en lang række af deres kabelsko og forbindere. Og her der kan vi nævne IEC, som jo er en international standard. Vi har UL og CSA, som er en amerikansk og kanadisk standard. Vi har DIN-normen, som er en tysk standard. Og så har vi DNV og GL, som man vil kan sige er en offshore eller vindstandard. Kigger vi på IEC-normen, så er det en ret kompliceret test, der bliver lavet, for at man kan påføre det her certifikat på et produkt. Og testen er egentlig delt op i tre ting. Den er delt op i en elektrisk test, en kortslutning og en mekanisk test. Og det, som der er resultatet af den her test, det er, at kunden er sikker på at have en lav modstand i forbindelsen, og man ikke har en forbindelse, som der aller hurtigt, og ikke mindst, at den er modstandsdygtig over for en eventuel kortslutning, der kunne være. Det her, det med kortslutninger, vil primært være vigtigt, hvis man arbejder i forsyningsområdet, hvor der kan være ting, hvor der ikke er forsikringer på. Den her test, den giver så et certifikat, som man kan udlevere til kunden, hvis kunden ønsker det. Kigger vi på UL-standarden, jamen så er UL-standarden også en ret teknisk test. For at forklare, hvad UL er, så er UL egentlig, hvad DBI er for brandmyndigheden. Altså det er en uvildig testorganisation, så man kan sige, det er et firma, der har skabt en standard. Og så ligger man så op af den her standard, hvis man vil det. Men som sagt, UL er primært, hvis man skal ind på det amerikanske marked eller på vindmarkedet, så er det en rigtig vigtig godkendelse at arbejde med. Det, der er fordelen ved UL, det er, at alt, der er testet, det ligger i en database, så man har en gennemsigtighed og kan finde de dokumenter, man har brug for forholdsvis hurtigt. Det var lidt om de standarder, vi arbejder ud fra. Når vi fra Veksø siger presteknik, så siger vi også Klauke. Og når vi siger Klauke, så siger vi Klauke-system. Og et Klauke-system består egentlig af, kan man sige, en leder, som vi ikke har noget med at gøre, men som vi skal forholde os til. Vi har noget forbindermateriel, som vi leverer, og vi har noget presværktøj. Og de tre ting til sammen, det giver en certificeret og pålidelig forbindelse. Set på en anden måde kan man sige, at Klauke leverer værktøjet, vi leverer presbakkerne, og vi leverer forbindelsesmaterialet. Og det tilsammen giver det system. Hvis man begynder at fjerne en af de her ting i systemet, så kan det godt være, at man stadig har noget, der fungerer. Men man har ikke noget, som man kan kalde en certificeret løsning. Og skulle der opstå et problem efterfølgende, så er det de første ting, som Klauke ligesom spørger, hvad der er blevet presset med, og hvad der er blevet presset på. Kigger vi på forbindermateriel, så kan man sige, at produktionen af rørforbinder eller kabelsko er en proces, hvor man skærer et rør, man fjerner nogle krater, og man tilfører en indføring på det her rør. Man laver en flange,
Man laver en hulstansning i flanksen, og man laver en tilskæring af toppen, og så en opmærkning af, hvilke forbinder man har med at gøre her. Og til sidst laver man en fortænding af det. Arbejder vi med det, der hedder ekstruderet sko, jamen så er det en klods, som der bliver arbejdet ud fra. Og den her klods, den bliver, kan man sige, så ekstruderet, hullet bliver ekstruderet, der bliver lavet en hulstansning i den, og flangsen bliver til sidst skåret til. Så alt, hvad vi arbejder med her, er egentlig produkter lavet ud af et stykke metal. Kigger vi på kabelsko, så arbejder vi primært ud fra det, der hedder standard, din serie eller F-serie. Og hvis vi kigger på en standard serie kontra en din serie, så kan I se på det midterste billede, at din serien, som var den her tyske standard, gør, at materialet er væsentligt større. Så der bliver krævet mere af materialet, når man arbejder ud fra den her standard. Hvilket jo selvfølgelig ikke betyder, at Klaukes materiale som udgangspunkt er ringere, men der er bare højere standard, når man arbejder med din serie. Så i kårverdenen, der har vi en R-serie som standard. Vi har en din serie, som håndterer alle klasser af, inden for kår. På den ene side og på alusiden klasse 1-2. Så har vi en F-serie, som bliver brugt til den klasse, som vi kalder klasse 5, altså den her mangetrådede leder eller finkårede leder. Og den udmærker sig ved, at den har den her trompetindføring, som gør det nemt at indføre lederne i kabelskoen eller forpinderen. På en kabelsko, der kan man læse ret meget ud fra, hvad det er, man har med at gøre. Hvis vi starter fra venstre, jamen, så har vi et fabrikant-ID, KL for Klauke. Vi har et tværsnit, så vi kan se her, at vi har med en 240-grader sko at gøre. Vi har et hulstørrelse, så vi kan se, at det er 12 mm hul, vi arbejder ud fra. Vi har et varenummer, så vi kan se, hvad det er for en kabelsko, hvis vi har brug for at bestille nogle flere af dem. Det er på, kan man sige, det er på det, vi kaldte R-serien, altså standardserien. Kigger vi på de DIN-nummerede, så er opmærkningen anderledes. Og igen, vi har et hulstørrelse som det første, et 16 mm hul. Vi har et tværsnittet på 240 kvadrat. Vi har igen fabrikant-ID'et som KL. Vi har et kodetal 28, som refererer til det kodetal, som man skal bruge af presbakker. Det kommer vi lidt ind på senere. Som er vigtigt, at man bruger den rigtige presbakke til den rigtige sko. På kabelskoen kan der også være en opmærkning omkring, hvor mange presninger man skal lave. Igen starter vi fra venstre her, så har vi brede presningsmærker. Eller smalle presningsmærker. I Klaukes verden, der vil det være 7 mm, der er smalle presningsmærker. Kigger vi over på den næste kabelsko, så har vi igen fabrikant-ID. Vi har et kodetal 32, som I kan se matcher det kodetal, der er på presbakken opover. Så igen er der der er et link til de ting, der står på en kabelsko. Vi har bolthullet. Vi har tværsnittet, og vi har, om det er en rund eller en sektorformet leder, man bruger det til. Og så har vi også tværsnittet stående nedenunder for massiv leder. Så ved at kigge på en kabelsko og ved at forstå, hvad der står på den, så kan man læse sig ud og læse sig til rigtig meget. Kigger vi på presteknikken, altså hvordan presser vi, så arbejder vi ud for det, der hedder sekskantspresning. Vi har dornpresning, vi har sidedorn, vi har det, der hedder quad-presning, som egentlig er fire gange dorn. Vi har en ovalpresning, vi har en anden type dornpresning, og så har vi en vel mere eller mindre rundpresning. Rent praktisk omkring presseretningen, jamen der er det selvfølgelig vigtigt, at vi også starter det rigtige sted, når vi presser. Så hvis vi tager billedet til venstre, en kabelsko,
Så det er altid vigtigt, at man starter inde ved øjet på kabelskoen og presser indenfra og ud af. Gør man det modsatte, så risikerer man, at man egentlig vil få deformeret kabelskoen og i værste fald trukket kablet den forkerte vej. Kigger vi på en muffe på billedet til venstre, så starter vi altid fra midten af muffen og presser ud mod enden af muffen. Så nogle retningslinjer, der er ret vigtige at huske på. Jeg nævnte før kataloget lidt. Vores katalog er en rigtig god guideline, når man skal finde ud af, hvad man skal bruge. Ikke mindst forbinder, men også værktøj, presbakker, deslige. Så hvis vi kigger ind i kataloget, som ligger online, det ligger på vores hjemmeside, inden under download-fanen, så vil man finde et, igen hvis vi starter til venstre, så vil man finde et piktogram af materialet. Man vil finde et piktogram af, hvad det er for en ledertype. Det refererer lidt til de billeder, jeg havde i nogle af de første slide omkring kabelklassen. Så er der noget omkring certifikaterne. Over til højre er der en beskrivelse af kabeltypen, forskellige egenskaber, fordele ved forbinderen, et link til en værktøjstabel, som fortæller os, hvad for en værktøj kan jeg presse den her kabelsko med. Har jeg brug for at have en tylle, som jeg nævnte, hvis man havde en klasse 2 kår, som man skulle presse, så kunne det godt være nødvendigt at have en tylle på. Den vil fremgå af det her. Og til sidst, hvis der er en speciel version, altså en afart, at det er varenummer, der står nedenunder, så vil det stå her også. Den her værktøjstabel, der er den fremgår også i kataloget, hvor at man kan se det samme piktogram, som man har haft inden under forbinderen. Og man kan simpelthen se, hvad for en værktøjstype, om det er mekanisk, eller det er håndhydraulisk, eller det er batteriværktøj, så vil det stå nedad her. Hvilket kvadrat, som værktøjet kan arbejde indenfor, og hvad værktøjet hedder. Og behøves man et preshoved, så vil der også stå, hvad for en preshoved man skal have her. Der er en reference til, hvad for en side i kataloget værktøjet er, hvad for nogle presbakker man eventuelt behøver, og igen, hvad for en presningsprofil, som det her presbak arbejder med. Man kan også finde i kataloget, hvor mange presninger vi skal presse de forskellige ting med. Så har vi en 120 kvadrats kabelsko, hvor vi har nogle presbakker, der er 5 mm. Så vil det fremgå her, at det er to presninger, man skal lave. Nemt overskueligt, kan man sige, eller et nemt overblik, man får på det herinde. Der er også en oversigt over de presbakker, som vi arbejder med. Og de presbakker, de går fra 0,75 kvadrat og så op til 1000 kvadrat i de helt tunge serier. Jeg vil sige, at vores primære serie, den ligger på 22-serien, så har vi 18-serien, der også bliver brugt, og så har vi 13-serien, som der også bliver brugt i nogle tilfælde, hvor man skal op og presse lidt større. Men jeg er helt sikker på, at nogle af jer har enten 18 eller 22 serie, som I bruger. Det her, det leder os jo så frem til, hvordan kombinerer vi tingene for at få den perfekte forbindelse. Og tager vi udgangspunkt i den her opsætning, der er her, jamen så er det jo altid kablet, der bestemmer, hvordan skal vi. Hvilket presmateriel skal vi bruge, og hvordan skal vi presse det? Og har vi en klasse 1 kårleder, så skal man bruge en serie for klavet, der hedder en E-serie. Den skal dornpresses med det, der er afbildet som en dobbeltdorn, eller den skal sekskantspresses. Så det kan enten være et håndværktøj, man bruger, eller det kan være et arkoværktøj med presbakker i. Det vigtige er bare, at man sørger for, at de her bakker passer sammen til den forbinder, man har tænkt sig at presse. Kigger vi på kår klasse 2, som jo er en hyppigt anvendt serie, så vil det være
R-serien, som vi primært arbejder med. Og arbejder vi med R-serien, så har vi en mulighed for, hvis vi døren presser, også at bruge klasse 5 kabler, altså de her mange kårede kabler. Så det gør faktisk, at man med R-serien har mulighed for ved døren pres både at bruge klasse 2 og klasse 5 leder. Ellers kan man bruge den her 4x døren, man kan bruge sekskantspres, man kan bruge den dobbelte døren på en håndtang, eller man kan bruge sidedøren. Kigger vi på klasse 5 og 6 ledere, som jeg nævnte før, så har vi den her F-serie, som er specielt tilegnet til det. Der vil presningen altid følge kabelklassen, så der ville man skulle døren presse alt materiel. Så det vil sige enten sidedøren her, den 4x døren eller enkeltdøren. Kigger vi på de DIN-nummerede, jamen så det der udmærker sig ved de DIN-nummerede er, at de kan håndtere alle presningsklasser inden for kårer. Så det vil sige, om du har en klasse 1, 2, 5 eller 6, så vil en kabelsko eller muffe kunne håndtere alle fire klasser. Det gør man med sekskantspres, og det er DIN-nummerede presbakker, man bruger. Og igen, når vi snakker DIN-nummerede, så er det jo lidt større forbindere eller sko, som vi bruger. Snakker vi kabeltyller, som jo er klasse 5 eller 6 kabler, så er der ikke nogen umiddelbar standard presningsprofil. Så det vil sige, at man kan bruge en trapezformet, man kan bruge rund, man kan bruge en, der laver en døren, eller man kan bruge en sekskants presning. Det er der ikke strenge krav om. Det værktøj, som vi kan byde ind med, det er primært håndværktøj. Og så har vi nogle enkelte maskiner, som er elektromekaniske maskiner. På aluminiumsiden, der vil det være klasse 1 og 2 ledere, vi arbejder med. Og de kan enten døren presses eller sekskants presses. Og igen, det er vigtigt at sige, at presbakkerne skal passe til de aluminiumsko, som man arbejder med. Kontrol af presningen. Jamen, efter man har lavet en presning, så vil man altid kunne identificere og se, ser det her rigtigt ud. Og kigger vi til venstre, så har man en 240 kvadrat kabelsko, som i presbakken, der præger den også 240 kvadrat mærke, hvilket betyder, at den her presning skal være OK. Kigger vi på de DIN-nummerede kabler, så var det det her kodetal, og på toppen af den her kabelstol står der kodetal 28, og det samme kan man se i prægningerne i presningen, at det er kodetal 28, så den her presning er også, som den skal være. Det er vigtigt at sige, at de Klauke-kabelsko og din kabelsko, som vi snakker om, det er forskellige opmærkninger, der er på dem, så vil man vil aldrig kunne tage en presbark fra et din sæt og begynde at presse en standard kabelsko fra Klauke. Det er igen det, vi snakker om, det med at sikre forbindelser. Hvis vi kigger kort på presværktøj, jamen, så har Klauke et komplet program inden for presværktøj. Og det kan være mindre maskiner eller større maskiner. Kræfter, der går fra 3 ton til 6 ton til 12, helt op til 15 ton. Som kan håndtere forskellige bakker eller kan være bakkeløse. Maskinen ude til højre er en bakkeløs maskine, som kan håndtere fra 10 til 240 kvadrat kår, og fra 50 til 240 kvadrat aluminium. Så det er en maskine, der spænder vidt, uden at man skal forholde sig til bakker. Et hurtigt overblik over, hvad kan maskinerne? Jamen, maskinerne har en funktion, som gør, at presningerne er væsentligt hurtigere, end hvad man kan være vant til. Hvilket gør også, at man kan lære en maskine ikke at trække stemplet helt tilbage, men kun køre et lille stykke tilbage, så man undgår en spildtid i presning. Der kommer lige en kort video, som viser hvordan to presninger fungerer her. Og her der kan I se, at stemplet ikke kører helt tilbage for at spare tid.
Det er kun for at sige, der er andre på markedet, som ikke har de her funktioner, og som simpelthen, hvor den skal køre helt tilbage hver gang, og så ud igen. En anden ting er, at maskinen også har den her automatiske tilbagetrækning, som der bliver vist på den nederste film nu her. Så stemplet simpelthen fysisk kører tilbage efter, at den har opnået det tryk, som den skal. Et overblik over, hvad maskinerne kan. Jamen, vi har mulighed for Boss eller Makita batterier i 18 volts lithium. Alle værktøjer er UL godkendte og IEC. De har 350 graders roterbart hoved. De har et arbejdslys ved brug. Der er en lyd og en visuel indikering ved service eller fejlpresning, så man er ikke i tvivl om, hvis man har presset noget, og maskinen siger, at der er noget galt her. Og så har de en hukommelse for presninger og værktøjsdata, så man simpelthen fysisk med sin telefon eller iPad kan lave en udlæsning af maskinens status dokumentation. Det vil jeg lige komme kort ind på senere. På en maskine vil man også kunne læse værktøjets DNA, så man kan se, at der er et garantiseal, der er et firmware, det er print, der er monteret i den. Der er sågar en medarbejderkode på, hvem der har lavet den. Der er et serienummer og en kode for produktionsdato, så man burde aldrig være i tvivl om, hvornår maskinen er lavet. Og der er et adresselabel på Klauke. Den her, det var lige omkring, at det her med maskinen kan indikere, er det batteriet, der er i stykker? Skal den til service? Er den stoppet med at presse på grund af et eller andet? Eller er der blevet presset en presning, der ikke har opnået det korrekte tryk? Det vil maskinen simpelthen sige med det samme, uden man skal udlæse noget. Det jeg lige kort fortalt omkring appen, det er, at man kan hente en app til maskinerne. Det fungerer med, at man downloader den. Man registrerer sig. Man går ind og vælger et projekt, og man går så ind og forbinder med det værktøj, som man har tilgængeligt. Når man gør det, så vil man få adgang til dels værktøjets informationer, kan være, hvor mange presninger har værktøjet presset. Det kan være teknisk dokumentation. Man kan simpelthen starte et projekt, så hvis man har en opgave, hvor man i drift og vedligeholdelse har brug for at simpelthen dokumentere, hvordan er presningerne blevet lavet, så kan man dokumentere det efterfølgende. Man kan også gå ind og justere, hvordan maskinen skal agere. Skal jeg bruge et enkelt eller et dobbelttryk til at aktivere den? Det kan man gøre på både maskiner, som der har bakker eller bakkeløse maskiner. Man kan sige, at nu har vi gået igennem gode forbindelser, og hvad er alternativet til det? Alternativet til det, det er jo dårlige forbindelser. Og et eksempel på det kunne være, til venstre der ser vi jo to presninger, som der er lige efter bogen. Det midterste billede, det viser presninger, som, hvor man kan have brugt en presbark, der er for stor. Det bliver stadig presset, men det bliver ikke presset efter forskriften, og man kan risikere, at der kan ske en overophedning her. Det modsatte af at presse for lidt, det er jo, at man simpelthen presser for meget. Og det som billedet til højre viser, jamen det kan være et eksempel på en presning, som hvor enten forbinder eller presbakke ikke har passet sammen. Så igen, det handler om, hvis man laver presninger, der kommer til at se sådan her ud, så er der et eller andet, der ikke hænger sammen. Og enten så er det bakke eller forbindermateriel, som der ikke er certificeret sammen. Og det er igen det, man undgår ved at bruge Klauke som leverandør. Tingene er testet sammen og passer. En anden ting, som kan give dårlig forbindelse, det er kombinationen af kår og aluminium. Og kort fortalt, så kan man sige, det kan virke som et batteri, hvor aluminium er pluspolen og kåret er minus. Og har man installeret det her i fugtige områder, så den vand, der kan være, den fungerer som syre. Og det betyder simpelthen, at
at gabelskoen den korrigerer og bliver ødelagt. Så man kan sige, arbejder man i steder, hvor at luftfugtigheden er høj, eller man har risiko for, at der kan være noget vandpåvirkning, så er det i hvert fald ikke en god kombination at have den direkte kontakt mellem aluminium og kobber. Løsningen på det kan være, at man enten bruger alu-kobber-forbindere, eller man bruger det, der hedder kupalskiver, altså en skive, som der har en aluminiumslegering på den ene side og en kobberlegering på den anden side, så man stadig har den gode elektriske forbindelse, men man ikke har den kemiske reaktion mellem de her produkter. En dårlig forbindelse, det her kan jo være resultatet af en dårlig forbindelse, at man simpelthen får en overophedet kabelsko, som der til sidst knækker. Det kan man sige, det kan have rigtig store konsekvenser. Den eneste måde, man kan finde de her fejl på, er jo tit ved at lave termografering af tavler, som er dyre. Det bedste kunne måske være at bruge de rigtige ting, så man ved, det passer sammen. En kort opsummering. Jamen, hvorfor skal man bruge Klauke? Jamen, vi siger jo, at det er en sikker og pålidelig forbindelse. Den kan kun garanteres, når værktøj og forbindere er tilpasset hinanden. Og det er det, som vi kalder et Klauke-system. Klauke har egne fabrikker, så vi er sikre på at få tingene direkte fra vores leverandører og ikke fra en tredje part. Klauke yder den service over for jer, som I har behov for, og vi har mulighed for at lave demo-muligheder i form af en udstillingsbus, som der kommer op en gang om året, hvis I ønsker det. Så har vi muligheden for, hvis I sidder med en leder og en forbinder, som I er i tvivl om egentlig passer sammen på papiret, skulle det passe sammen, så har I muligheden for fysisk at sende lederen til os, og så kan vi få den ned og få den træktestet, da Klauke har deres egen testcenter. Så arbejder vi med en leverandør, der har rigtig mange certifikater, som beviser, at det er gode produkter i høj kvalitet. Og så har vi jo Klaukes erfaring siden 1879, som gør, at vi ikke er i tvivl om, at det her det er en god partner at arbejde med. Med det så vil jeg sige tak for opmærksomheden. Som sagt, jeg hedder Preben Aasen, jeg er produktchef hos Veksø, og hvis I har nogle spørgsmål, så er I velkommen til at kontakte os, eller skrive noget inde i samtalen nu her, hvis der er nogen, der har noget. Ellers så vil jeg ønske jer alle sammen en god dag. Tak.